folkens, i dag vil jeg lige vise sådan en lille bitte cute Oreo. Den er meget, meget tynd, og pakken ser sådan her ud. Der står new. Der er 16 i alt i sådan nogle små pakker der. Det står lige her. 16 i alt, og de er rigtig, rigtig tynde og cute. Men her lige lidt vil jeg ud og cykle en tur, og så skal I med. Okay. Vi ses, mor. Jeg cykler en tur. Gør du jakke på, eller er det varmt nok? Nej, jeg tror, det er varmt nok. Okay, vi cykler i t-shirt og en trøje. Hej, mor. Hej. Vi skal lige have en cykelhjelm. Og sko. Sådan okay varmt udenfor. Ham jeg også vist jer i en tidligere video, at der kommer jeg se solen. Men jeg ved ikke nu, hvor vi skal cykle hen, så ja. Kan det se? Vi cykler. Vi vil lige cykle forbi Brugsen. Hold op siden af Brugsen. Jeg tror vi cykler ned mod Torp Strand. Det er lige over vejen. Jeg skal bedre have lege med kameraet og bilerne på samme tid. Det er rigtig smart at have en cykelkurv, vil jeg sige. Jeg håber, at folk kan høre mig, som jeg siger for anden gang. Jeg troede lige, der kom en bil, men så er det bare en traktor. Se om I kan se mig lidt. Så bliver vi jeg skal koncentrere mig om vejen og alt det der bilerne. Men lige om lidt vil jeg se, om jeg kan vende kameraet om, og så kan I se, hvor jeg cykler hen.
vende sig lidt med at vende kameraet. En flue. Det ikke, siger jeg. Hvor den der dimser du til film. Der. Jeg håber ikke se lidt. Eller også nej, det går nok ikke. Vi kan slet ikke få den vendt op. Ja, vi vender lige cyklen. Lukas skal på Fjerdsskole, og jeg går på tur om Klim. Cirka 4-5 minutter her tilbage af den her video. Så håber jeg, at jeg er nået hjem til den tid. Der er lige en traktor. En grøn traktor. I see a car. Men vi går lige op i 4 gear, 3-4 gear. 1, 2, 3, 4. Og det er 4 gear. Det er passende for mig. Yippie. 3 minutter tilbage. Altså luft. Den fortalte mig luft. I går der var der mega varmt. Jeg kunne have cyklet i t-shirt, hvis jeg gad det. Men ja, det gad jeg ikke. Jeg cyklede sådan i en Langemann, der gik her til albuen. Eller lidt mere end albuen. Vi tager en genvej til denne vej. Og så drejer vi her lige om lidt. Vi stakker til at cyklen på. Ej, det var fedt.
sådan meget vind-agtigt. Så lige ned i første gear igen. Anden, tredje gear. Jeg skulle bare se den guldbil, der var der. Jeg tror faktisk, han skulle ind i brusen, jeg ved det ikke. Hvad står der? Vi kan godt lige hurtigt nå og se, hvis han kører ind i brusen. Og skal I se den fede bil, jeg taler om. Nu er vi i brusen. Nej, jeg tror ikke, jeg tror ikke, bilen er hernede. Nej. Nå. Jeg skulle bare have set den. Det kunne være, den kørte ud mod altså den der vej. Nu kører vi på fortaget, som vi kører. Men det kommer der. Skal vi se. Nej. Jeg havde nærmest fået den fugle i øjet. Nu er vi snart hjemme. Der er antallet gået. Hvad siger det? 12? Ja. Det lugter af nyslået græs. Nu er vi hjemme. Spateret. Home, dear home.